trænet af den verdensberømte træner George Morris, som han først kom til i 1972, altså efter at have startet i OL. Han er ikke en af dem, der er vokset op med det, men altså bliver klar over det, at han måske mangler lidt i sin teknik. Og det har virkelig bragt ham langt. Læg mærke til, hvor godt han sidder. Læg mærke til specielt hans ben. Og så hvordan skinklen, som vi kalder det i ryttersproget, underbenet, hvordan det ligger godt. Ikke noget med at blafre frem og tilbage, som man ser hos mange ryttere. Til gengæld er det noget, der morer tilskueren, de her bagspjæt, ja. Nogle af hestene har. Stamt og silber set den tyske. Ja. Men det tager tid. Det er altså kun de tre bedste på holdet i hver af de afgørende springninger, som tæller med i kampen om verdensmesterskabet. Så måske de ryttere, der er de tre bedste i dag, der er muligt, at en af dem bliver skiftet ud med den fjerde rytter i morgen, hvis resultatet der bliver bedre for den fjerde rytter i morgen. En hurtig tid, men altså desværre også et nedslag med de 7 strafsekunder. Men det bringer ham op på en 7. plads, Ian Miller. Tjene, tror jeg, ja, 4. plads, der er kun 38. Ian Miller, der rider ud.